Nej, det ved jeg godt. Hvem er det, vi venter på? Okay, jamen det er fordi, jeg har lige været om bagved og snakket med Nikki. Og jeg ved, Nikki han er her. Og jeg kan jo se, at der er rigtig mange af jer, der har en masse flot merchandise på. Kan vi lige prøve alle dem, der har merchandise på? Prøv lige at tage en hånd op, så kan vi lige se det. Ja. Super godt. Og det der med at have en håndsoprækning op, det er også sindssygt vigtigt, fordi jeres allerbedste spørgsmål, dem har I altså mulighed for at stille til Nikki i dag. Mine damer og herrer, Nikki han kommer her. Giv ham lige en kæmpe hånd. Hej Nikki, velkommen til. Tak. Nikki, vi er her jo i dag, fordi vi skal blive meget klogere på, hvordan du har det, hvad du går og laver. Og så tænker jeg, der må være en masse spørgsmål på ugen, men allerførst så vil jeg bare lige spørge turen herhen til. Vi er i Esbjerg i dag. Hvordan har det været? Den har været lang. Og jeg bor i Nordsjælland, så der var lige 4 timer over. Og det er fedt. Jeg har ikke været før heller. Og så det der er, når vi er ude med First Grade til sådan nogle events, det er, at vi skal blive lidt klogere på Nikki, så det er nu, at I skal tænke om for jeres allerbedste spørgsmål. Det er det, vi skal have sagt til Nikki. Jeg stiller mikrofonen, det vil sige, at jeg giver den til Nikki, så jeg kommer til at snakke lidt ekstra højt. Hvis man ikke kører, hvad jeg siger, så gør jeg altså mit for, at Nikki læser det højt, eller så gør jeg. Og ellers så op med hånden, hvis jeg har et spørgsmål til Nikki, så lad os tage den igennem, fordi det er altså en Q&A, vi skal i gang med live her på broen i Esbjerg. Du får mikrofonen, Nikki. Okay. Ja, det har jeg ikke prøvet før. Live Q&A. Det prøver vi. Det er ham, der styrer spørgsmålene forresten. Så det er ikke fordi, man skal råbe højst, tror jeg. Ja, skål. Ja. Hvordan var køreturen herhen? Ja, det tror jeg, jeg sagde før. Det var langt, men jeg blev kørt. Det var min kæreste, der kørte mest af turen, så jeg sad bare og så film på min telefon. Så. Det leder mig jo lidt videre til næste spørgsmål, som hedder, hvor mange colaer drikker du egentlig om dagen? Det er lige blevet spurgt om hernede. Det er lidt forskelligt. Hvor mange drikker om dagen? Det ved jeg ikke. Jeg drikker nok hurtigt 1 liter om dagen, tror jeg. Nogle gange meget mere, hvis jeg sidder meget koncentreret med noget arbejde, eller sidder og streamer. Hvis I har set nogle af mine streams, så ved jeg også, at der kan jeg hurtigt godt lige ryge 20 stykker eller et eller andet. Så kan man sige, så bliver der drukket lidt af hvert. Der bliver spurgt hernede, hvem er den mest kendte person, du overhovedet kender? Har du sådan en, hvor du har mødt den og tænkt, den her person er virkelig kendt? Det kan være følgere på Instagram, vi har rigtig mange følgere. Altså folk, som jeg også har mødt, eller... Ja. Det ved jeg så ikke. Anders Mattesen og Uffe Holm, nogen jeg har mødt og kender og snakker med nogle gange. Ja, det var ret sjovt at møde dem. Altså, jeg har specielt været meget fan af Anders Mattesen, siden jeg var helt lille. Så pludselig at møde ham, og han faktisk vidste, hvem jeg var på forhånd, og han havde set nogle af mine videoer, det var sådan lidt, okay, du ved, hvem jeg er, det er sådan lidt underligt, ikke? Fordi, ja. Og så pludselig er jeg med i en video også, ikke? Og blev inviteret gratis med til en show, så sådan nogle ting, det har været ret sødt. Der er også et spørgsmål, nu snakker du selv om YouTube, og der er faktisk en, der spørger hernede, hvordan er det at være YouTuber? Det bliver jeg tit spurgt om. Det er da fedt, som udgangspunkt i hvert fald. Der er fordele, og der er ulemper, men heldigvis er det fordelene, der fylder. At jeg bare synes, det er fedt at kunne lave mine egne ting i fuldtid. Og ikke have nogen chef mere, og ikke behøver at pendle ind til København, hvor jeg arbejdede før hver morgen. Så det er fedt, er vel det korte svar. Hvad så, hvis du ikke var YouTuber? Lad os nu sige, at YouTube det slet ikke var et medie. Hvad tror du så, du havde lavet den dag i dag? Jamen, så har jeg nok bare arbejdet med film på en eller anden måde. Altså, det er film og video og tv-produktion, der giver mit liv formål, og det jeg elsker allermest at lave alt. Så, og før jeg blev YouTuber, var jeg jo i film- og tv-branchen og hyggede mig på det. Lavede bare mine egne ting på hobbyplan der. Så jeg vil nok bare lave et eller andet af det. Altså. Har du så, nu bliver der også spurgt ind til din yndlingsfarve. Nu ved jeg jo, at vi i dag har lavet den blå, så jeg vil sige yndlingsfarve blå. Og så bliver der også spurgt et lidt, jeg vil ikke sige træls spørgsmål, men jeg ved jo godt, altså vi ved jo godt, hvad du vil svare. Cola, vel, vs Pepsi? Cola, ja. Jeg skulle til at sige, ja, det er jo noget med, du har lavet den. Jamen det er ærgerligt, den har en forkerte farve, kan man sige, ikke? Og Pepsi har taget blå, så jeg ved ikke, hvad der kom først, men ja. Jeg maler mine. Nej. Jeg så også, du har modtaget i dag en pakke fra Coca-Cola. Var den ikke sådan lidt blå i det? Altså, er de på vej mod noget større, tror du?
Nej, det var bare sådan en specialudgave af Coca-Cola, hvordan cola ville smage i år 3000. Og så var det sådan en AI-computer, der havde sat smagen sammen, så det var et meget mærkeligt projekt. Jeg synes heller ikke, det smagte så godt, så jeg tror ikke, en computer har så god smag. Men så bliver der spurgt, kan du så overhovedet lide Pepsi? Nej. Hvad så hvis, lad os nu sige, det var det eneste, der blev svært. Jeg kan godt mærke, nu begynder jeg at trække dig lidt i en krog. Altså, ja, og det vil jeg ikke, men hvis du nu kun fik serveret det, er du så bare hellere drukket vand? Altså, der kan nok kernemælk, der er 38 eller hvad som helst af. Ja, det er så i år. Lad os springe videre i spørgsmål. Der er et spørgsmål her nu. Kom nu! Min værste vane? Det ved jeg ikke. Værste vane? Jo, altså, jeg synes jo nok, at det er at være meget perfektionistisk. Det tror jeg er min værste vane. At jeg har det med, at ja, det ved jeg selvfølgelig ikke så meget om. Når jeg uploader en video, som vi ser lørdag morgen, så har jeg som regel siddet op hele fredag nat og kæmpet med en video, blive ved med at perfektionere det, ret små detaljer og så videre, sådan at udnytte deadline ind til sidste øjeblik, fordi i mine øjne så bliver aldrig, intet bliver nogensinde perfekt eller færdigt, man løber bare tør for tid. Så. Hvornår oplever du så, at det her perfektioniste kommer til udtryk, og kan det nogle gange måske vide dig lidt i røven, at man er så perfektionistisk? Ja, men det er så også en længere snak, som jeg måske ikke skal gå videre ned i, men jeg er perfektionistisk med alt, og det er egentlig noget underligt noget at gå op i, fordi at intet bliver nogensinde perfekt. Men jeg stræber efter det perfekte altid. Nu kommer vi lidt over i spilgenren. Vi snakkede lidt om bagved omkring, du godt kan lide nogle bestemte retrospil, men hvad er dit absolut favoritspil igennem alt? Jeg ved ikke, om folk kender det, men Half-Life 2 fra 2004, det synes jeg er det bedste spil, nogensinde lavet. Vil I have en tår? Jeg har ikke så meget. Der bliver spurgt, hvem er din allerbedste ven? Men hvis man går ind og tjekker på YouTube, så er der jo mange forskellige møder, blandt andet Simon og Cypher, men hvem er egentlig din allerbedste ven? Jeg har aldrig været så god til at sige, at det her det er min bedste ven. Der er nogen, jeg ses mere end andre og så videre, men altså, jeg synes, det er en blanding af Jakob og Simon, som I også ser i mine videoer. Så bliver der spurgt, hvor mange år har du været YouTuber? Altså, jeg har været YouTuber siden 2006. Det var der, jeg opdagede mediet. Jeg tror nok, det startede i 05. Jeg ved ikke, om det var i Danmark på det tidspunkt. Men jeg opdagede det i 2006, og synes bare, det var smart at kunne lægge mine videoer der, fordi min hjemmeside tit gik ned og sådan nogle ting. Og at det nogensinde ville blive til det her, havde jeg selvfølgelig ikke regnet med. Kan du så huske, da du uploader din allerførste video på YouTube nogensinde, hvad er det så for noget, du poster? Det var comedy, ligesom nu. Jeg lavede noget dengang, der hed Ronny Comedy, som jeg hyggede mig med sammen med en kammerat. Jeg havde lavet det i et godt stykke tid også, inden jeg opdagede YouTube. Så jeg uploadede sådan set 100 videoer eller sådan noget på en gang, altså, som allerede lå på min hjemmeside, hvor man kunne se vores videoer. Jeg ved sgu ikke, hvad for en, der var den allerførste. En af de 100 i hvert fald. Når man så går i gang med at lave videoer, hvor kommer inspirationen så fra? For jeg tænker comedy, altså hvor kommer det fra? Hvordan finder man det, man synes, der er her sjovt at uploade det? Jeg ved det sgu ikke. Jeg bliver tit spurgt om det, hvor jeg får mine idéer fra. Det er bare mit hoved, der kører i døgndrift med at tænke på alle mulige ting. Det kan også være nogle gange, jeg sidder og joker med venner, så kommer man på en eller anden idé. Eller jeg ser en god film og tænker, det kunne være sjovt at lave noget a la det der. Jeg ser meget film, og der er mange filmreferencer også i mine videoer. Jeg løber heldigvis ikke tør for det i hvert fald, så det er dejligt. Min yndlingsfilm, det synes jeg også er svært at sætte fingeren på, men jeg plejer at sige Ringenes Herre, fordi det er nok den film, jeg har set flest gange, eller de film. Og hvad er så den allerbedste sketch, synes du selv, som du har lavet? Ja, det bliver jeg også hele tiden spurgt om, det ved jeg ikke. Jeg synes også hele tiden, det ændrer sig, fordi hver gang jeg har lavet en ny video, så har jeg det med at tænke, det her det er det bedste, jeg har lavet. Og så går der måske en måned, og så sammenligner jeg det lidt mere med nogle andre. Jeg ved det ikke. Hvad for en, der skulle være min yndlingsvideo? Det ved jeg ikke. Så bliver der spurgt, hvornår du laver mere sjov med Philip. Philip.
Altså gæks, eller hvad? Okay, ja, det ved jeg ikke. Det er faktisk længe siden, vi har set noget til hinanden. Fordi han bor også så langt væk, og så var han midt i en flytning, og nu er jeg midt i en flytning, og så, ja... vi laver også noget meget forskelligt content, så det er lidt svært at sådan, kollabe så meget, men vi har ses med jævnen mellemrum, mest for at sidde og drikke øl faktisk, og det plejer vi ikke at optage. Det vil sige, det er en fornuftig idé, at du ikke gør det. Nu kigger jeg lige bag mig, fordi jeg bliver ved med at kigge. Hvad synes du egentlig om First Bit har jo fået de her store aber, og vi har i dagens anledning også givet nogle af aberne en Topgård trøje på. Hvad synes du om det? Ja, det er sgu meget hyggeligt. Jeg har ikke lige set den her. Jeg så den i mini-udgave, måske sådan en prototype eller et eller andet. Det er sgu da vildt. Okay. Jeg skal ikke have den med hjem, vel? Okay. Er der plads om bag eventuelt, eller? Nej, du skal ikke have med hjem. Jeg tænker, når man står og kigger ud på så mange rare mennesker, der kommer for at møde op, for at se en og for at høre om en, hvad tænker man så? Hvad går der igennem hovedet på en? Ej, det er selvfølgelig fedt at mærke kærlighed. Selvfølgelig er det, og det er dejligt at høre, at mine videoer eller min persona kan betyde så meget for andre, eller nogen finder det for inspirerende, eller kan hjælpe jer igennem en hård hverdag osv. Der er meget forskellige responser, det er selvfølgelig dejligt, og også meget surrealistisk, fordi jeg synes jo ikke selv, jeg gør noget specielt. Jeg har jo bare mig selv og laver det, jeg godt kan lide at lave, ikke? At det så tilfældigvis har fundet i et publikum, og der er mange, der finder det sjovt eller inspirerende, eller whatever. Det er dejligt. Når du så kigger på det indhold, du laver, har du så en, du også måske ser lidt op til? Har du en yndlings-YouTuber derude, en du selv ser? Eller? Ja, det har jeg, men jeg tror ikke, der er nogen, der kender ham. Det er ikke en dansk YouTuber, han hedder James Rolfe, som også er en af mine kammerater, der bor over i Philadelphia. Jamen, han laver også noget comedy-content. Han har en kendt serie, der hedder Angry Video Game Nerd, hvor han anmelder gamle retrospil på sådan en komisk måde, som jeg rigtig godt kan lide. Så det er min yndlings-YouTuber, men jeg tror ikke, der er lige så mange, der kender ham herhjemme. Det er USA, han har sit publikum. Jeg ved også, at du har jo en kærlighed til retrospil, og nu bliver der spurgt hernede, om du har det nye Mortal Kombat-spil. Nej, for det er jo ikke helt retrospil, kan man sige. Nej, det har jeg ikke. Jeg er ikke så god til at følge med i de nyere spil. Jeg spiller noget nyt en gang imellem, særligt med VR, men ellers så er jeg bedst til at spille nogle af de gamle klassikere. Specielt det, jeg er opvokset med i 80'erne, 90'erne og 0'erne lidt. Jeg er ikke så god til at spille nyere ting. Og hvis du nu skulle udpege nogle forskellige konsoller, hvor du har nogle forskellige yndlingsspil til, er der så noget, der ligesom topper? Du har altså Half-Life, det mener jeg, det er til computer. Hvad så med retro-konsoller? Hvad hitter der? Jamen, det er jo nok sådan noget som Sonic og Super Mario, som man trods alt stadig er en ting, altså og stadig meget populært. Gode gammeldags side-scroller, 2D-spil, det er rigtig meget til. Nu rykker vi os lidt fra spil til mere film. Der bliver spurgt, hvad din yndlingsfilm det er. Ja, det svarede på lige før. Jeg synes, det er svært. Jeg har måske en yndlingsfilm inden for hver genre, men hvis jeg overall skal sige af alt, så vil det være Ringenes Herrested. Når vi så kigger på spil og film, nu har der jo den der store debat med Mario mod Sonic. Og begge film er blevet lavet. Der er blevet både lavet en Sonic 1 og 2, sågar 3 er på vej. Super Mario er også ude med en film. Af de to har du set dem begge to, og hvis ja, hvad synes du så for en er den allerfedeste? Jeg synes Super Mario-filmen fungerede bedst. Fordi jeg havde det sådan lidt med Sonic. Selvom jeg mest er til Sonic, han er også blå, så synes jeg lidt, at det var lidt underligt, at Sonic kom ind i den menneskelige verden, og han var så tydeligt en animeret figur. Og det mest var menneskefigurerne, der fyldte i filmen, og ikke så meget Sonic. Så jeg var mere til Super Mario-filmen, og synes, den var bedre produceret. Hvor meget bænker du lige? Der bliver spurgt hernede, hvornår din næste sketch kommer ud, og eventuelt hvad den handler om, hvis du må røbe noget af det. Ja, det plejer jeg jo ikke at gøre, så det vil jeg helst heller ikke nu. Men altså, jeg har jo heller ikke lige uploadet noget tid, fordi jeg er midt i et flytterod og ikke lige fundet mig til rette endnu, og jeg ikke helt kan finde rundt i noget. Så jeg er lidt langsom om at starte op igen, så I må lige have tålmodighed, mens jeg lige er i gang med at flytte. Men der kommer snart en flyttevlog, så I kan følge lidt med os. Men jeg ved jo, at herinde i Esbjerg, der venter vi på Nicky, fordi vi ved, at Nicky laver mega godt indhold. Er det ikke rigtigt, Esbjerg? Vi skal have lidt flere spørgsmål til Nicky. Husk, hvis man har et spørgsmål, man virkelig brænder ind, så endelig tager hånden op, så vi kan få nogle spørgsmål. Jeg ved også, der er en masse plakater over. Faktisk dernede i bunden, der er der
plakatbod. Men jeg skal spørge, har du en plakat, du synes, der er den allerfedeste? Den allerfedeste? Ja, men den kommer først i næste uge. Jeg er i gang med at få lavet en plakat. Så bliver der spurgt, hvornår den nye Harry Potter kommer ud. Det er nye Harry Potter. Den nye Harry Potter. Jeg tænker, du har jo kørt Liv Potterbox. Nu må du rette mig, hvis jeg siger noget forkert. Ja, og så bliver der spurgt, om der kommer noget nyt ved det. Kommer det nogensinde? Der kommer ikke mere lyd på Hogwarts, nej. Så var det kommet for længst. Det sidste afsnit var i 2019. Mig og Simon prøvede at finde på noget mere lyd på Hogwarts, men jeg synes, det var svært at fortsætte og finde på noget nyt. Så det droppede vi desværre. Så nej, jeg laver sikkert noget mere Harry Potter-reference, ligesom jeg lige har gjort med at sidde og lave effekter på toren. Men jeg har ikke lige noget planlagt. Så bliver der spurgt, om du nogensinde har været på Fanø. Nej, det tror jeg ikke. Nej, jeg har kørt forbi og mindes at se et skilt engang, men det er så også det. Og så bliver der spurgt ind til din yndlingsmusiker eller artist. Metallica! Når du hører Metallica, hvad gør det så ved dig? Nu er jeg jo ikke, og nu kan jeg mærke, nu kommer vi ligesom på hver sin banehalvdel her, men jeg er jo ikke så meget til rock, fordi jeg synes, det er lidt vildt. Så jeg er sådan lidt mere en popdreng, men jeg tænker, hvad gør det ved dig, når du hører Metallica? Får du en eller anden god følelse? Jeg bliver vred og smadrer ting. Nej, det kommer bare... Det giver mig bare energi, og lige pumper mig i gear. Altså, det gør mig glad, og jeg sidder også og spiller med, og jeg spiller også selv musik, og jeg elsker humor på deres nummer også. Og ja, det er bare fedt. Hvad spiller du, når du spiller musik? Har du nogle bestemte instrumenter, du er ekstra god til at spille? Altså, jeg spiller guitar og trommer primært. Som jeg nok er bedst til. Men det er længe siden, jeg har spillet på trommer, fordi jeg har ikke noget trommesæt lige nu. Det har jeg måske plads til nu i det nye hus. Ellers har jeg guitar, som jeg sidder og spiller rigtig meget på. Hvis du så kommer så langt, at du beslutter dig for, at nu skal du til at være musiker i stedet for YouTuber, og lad os sige, at det er langt ude i fremtiden. Hvad skulle dit band, som du skulle være en del af, så hedde? Har du tænkt over det? Topgård? Jeg ved ikke. Yndlingssport? Ej, det ved jeg. Råb det. Niki, hvor meget bænker du? Ja, tak. Basket. Og jeg har jo faktisk set, at du har fået lavet din egen basketball. Lad mig lige sige allerførst kæmpe skue i. Jeg har faktisk aldrig set så flot en basketball. Og det siger jeg ikke bare, fordi jeg har first grade tøj på. Det vil jeg sige, den der med pæn, de er faktisk også taget med i dag. Jeg vil sige, hvor kommer ideen fra, til at man lige pludselig skal have sin helt egen basketball? Jamen, det er faktisk ikke mig, der finder på mine produkter. Det er så også en lille hemmelighed. En gang imellem kan jeg have en idé til det, men det er first grade, der er god til at komme til mig med idéer. Kunne du ikke tænke dig et eller andet? Og her, den her situation, kunne jeg ikke tænke mig at have min egen basketball. Og jeg tænkte, jo, det er helt vildt fedt. Og så tænkte jeg bare, at den blå farve, det også kunne være fedt. Udover det min yndlingsfarve, så havde jeg heller ikke set en basketball før, der er blå. Så det tænkte jeg bare var fedt. Om der er nogen, jeg tror ikke, der er nogen produkter, jeg takker nej til nu. Nej, de har bare været gode til at fylde på med alle mulige sjove ting, som jeg synes er fedt. Min yndlings Disney-film? Det synes jeg, man skal dele op i 2 kategorier. Hvis det skal være traditionelt tegnefilm, der er tegnet, så Alice i Eventyrland er min yndlings. Hvis det er animeret, så er det nok enten Toy Story eller Find Nemo. Og så bliver der spurgt, om du har en Tesla. Hvordan kan det være, at man vælger at tage ud og sige, nu skal jeg købe en Tesla, og nu er det den, jeg køber? Altså lige siden jeg så dem køre på de danske veje der for 10 år siden, så synes jeg bare, at Tesla var fede. Jeg kunne godt lide ideen om, at de kørte på el. Det synes jeg allerede, da jeg var lille. Der kørte de bare ikke særlig langt, de der elbiler. Det var sådan 50 km, før man skulle lade dem op. Der var det ikke så sjovt, og det tog en krig at lade dem op. Men det var anderledes med Tesla, så havde jeg bare lyst til at have sådan en. Og så bliver der spurgt, hvad farve er din Tesla? Har den sådan en eller anden, er den måske blå? Nej, og det kunne jeg sådan set godt have valgt. Men min sidste bil, som var en Honda Civic, den var blå, så jeg havde lyst til at prøve noget andet. Så den blev bare sort. Yes! Niki, jeg er helt fri herovre. Hvad var dit allerførste spil, du nogensinde har spillet? Kan du huske det? Altså til computeragtigt? Ej, det sejler. Det er et godt spørgsmål. Nej, det ved jeg ikke.
Det kan jeg ikke længere huske. Men det var så langt tilbage, det var på en Commodore 64. Det er der sikkert ikke nogen, der ved, hvad er. Muligvis et spil, der hedder Bubble Bobble. Det kan jeg huske, jeg spillede meget til Commodore. Der er jo det helt typiske spørgsmål. Messi eller Ronaldo? Ja, jeg får tit fodboldspørgsmål, men jeg må skuffe og sige, at jeg kan ikke lide fodbold. Det var også derfor, jeg var med i fodbold. Så nej, det siger mig sgu ikke noget. Basket og badminton og en masse andre sport siger mig rigtig meget, men ikke fodbold. Der er jeg sgu født i det forkerte land, kan man sige. Ja, Ronaldo! Hvis der nogensinde var nogen, der kom og tilbød dig en professionel karriere inden for fodbold, hvad siger du så? Har du så taget den? Nej, jeg synes heller ikke, fodbold er sjovt at spille. Altså, jeg vil bruge benene til at løbe på. Jeg gider ikke at jonglere med en bold, der vil jeg kunne bruge mine hænder. Så nej tak. Jeg kan huske for mange år siden, der var der noget på DR, som handler om høvdingebold. Har du overvejet til det? Om det skulle være noget, eller til det bare, vi holder os til basket? Ej, høvdingebold, det er faktisk ret sjovt. Jeg tror, man kaldte det stikbold, da jeg gik i folkeskolen. Jeg ved ikke, om man stadig kalder det det. Det er ret sjovt. Især fordi man må tyre på hinanden, ikke? Og det er det fede ved det. Jeg bliver spurgt, hvordan var det for dig at være med i fodboldhaderne? Ja, det var meget hyggeligt. Altså, det var selvfølgelig sådan lidt sketch-agtigt. Alt det, vi gør i fodboldhaderne, det var sådan aftalt på forhånd, mere eller mindre. Men jo, det er sjovt. Er der så noget, hvor du har lavet noget tv, hvor du tænker, der er du alligevel kommet lidt ud af din comfort-zone? Jeg vil sige, jeg ved ikke, hvor mange der har set det der fodboldhaderne, men der var lige et segment, hvor vi skulle være med i sådan noget wrestling-konkurrence, mig og Spørg Kasper, hvor vi skulle kastes lidt rundt med. Det synes jeg fandme var ubehageligt, også fordi at, jeg kunne mærke, at min ryg gav et par knæk hen ad vejen, og altså, der blev jeg sådan lidt bagefter, hvor det var virkelig sådan lidt, hvorfor var jeg med i det her? Der bliver spurgt, om du godt kan lide at være populær på YouTube, og hvad der driver dig på YouTube. Det er da dejligt, ja, selvfølgelig, at så mange mennesker godt kan lide det, jeg laver, og følge med, og at det, at man bliver populær for mange visninger, det er jo også det, der gør, at jeg faktisk kan leve af det. Så det er jo specielt rigtig fedt, at jeg kan bruge så meget tid på det nu, hvor jeg plejede at bruge tiden på det i min fritid. Når man laver så meget content, som du gør, så tænker jeg, så er det også vigtigt at få noget mad nu. Og derfor bliver du også spurgt, hvad er din livret? Det tror jeg også, der er mange, der ved. Jeg har altid sagt sushi. Og spiser også virkelig meget sushi i mine videoer. Også nogle gange i mine sketches. Sushi. Okay, det var sushi. Du kan godt tage mig der, det kan du få dagligt. Så bliver der spurgt, om du godt kan lide at spise slikkepinden. Ja, en gang imellem. Ja, men jeg er den type, der bare knæser det stykker med det samme, og så er den væk. Så. Er du så også typen, der tykker på is, eller hvordan gør du det? Ja, jeg tykker på is faktisk. Jeg bider det af, og så er den væk på et øjeblik. Jeg har ikke tålmodighed til det der med at slikke ting langsomt ned her. Så bliver der spurgt, hvor mange spillekonsoller du har. Og det ved jeg ikke, det tror jeg ikke, jeg har talt nogensinde. 20, 30, 40 stykker, det ved jeg ikke. Jeg har lige købt nogle nye også. Har du så nogle af de samme, og er det så noget med, at så har du en af hver fra for eksempel PlayStation 1 til nu PlayStation 5, eller hvordan er det? Ja, jeg prøver at skaffe dem alle sammen, og de forskellige variationer af dem, og nogle gange er der også en slim version af noget, ikke? Så ja, det skal det hele. Hvad er så det længste tid, du har brugt på at få sådan en af de her konsoller hjem på? Jeg tænker, det er jo ikke noget, man bare lige går ud og køber længere. Så skal man igennem en eller anden privat forhandler, og så den vej igennem købe. Og hvor lang tid har du brugt på det? Nogle gange skal man lede lidt, hvis det er noget sjældent, ikke? Så kan der gå nogle måneder, også fordi jeg går meget op i at skaffe de originale æsker i så perfekt stand som muligt. Så det kan tage noget tid, ja. Så bliver der spurgt, hvor meget sodavand du drikker på en måned. Jeg tænker, nogen har vel set dig svømme rundt i en badekar cola, så jeg tænker, at der må gå noget sodavand ind på kontoret. Jamen, jeg ved det ikke. Altså, det er så forskelligt afhængigt af, hvad jeg laver også. Det er heller ikke så længe siden, jeg prøvede at lave et eksperiment, hvor jeg prøvede at sige til mig selv, kan jeg lade være med at drikke cola en hel måned? Bare lige for at vise over for mig selv, at jeg har styrke, og jeg kan godt. Der gik 2 dage, så kunne jeg ikke mere. Så det kan godt være, at jeg er lidt småafhængig af det. Jeg ved, at hvis man følger nok med, især i december måned på dine kanaler, så er der jo julenissen. Og der bliver spurgt, om der kommer en julenissen 6.
Ja, det ved jeg heller ikke. Altså, jeg har det sådan lidt, nu bor jeg jo et nyt sted, som jeg bliver ved med at sige. Og jeg ved ikke, om det er mærkeligt at fortsætte en serie sådan på en helt ny adresse med nye omgivelser, som man ikke har set før. Så jeg havde snakket med Simon om at lave en Brødrene Fjeldsted jul i stedet for, at det kunne være sjovt. Så det tror jeg er planen lige nu, i hvert fald. Nu går du jo så meget op i de her forskellige spilkonsoller, og der bliver spurgt hernede, om du nogensinde har fået en Nintendo Switch. Jeg købte faktisk en Nintendo Switch lige da den kom. Jeg solgte den faktisk ret hurtigt igen, fordi jeg synes bare, at den var mærkelig, og så sådan en skærm, man kan tage op, og den sad rocket, og spillene var sådan nogle små, frimærker, man satte ind i siden, og jeg kunne ikke lide controllerne, altså jeg synes bare, alt var galt med den. Jeg kunne ikke lide den. Det kan godt være, at jeg får den igen på et tidspunkt, fordi jeg skal jo have en komplet samling, men lige der var jeg sur på den, da den kom, og solgte videre. Så jeg har ikke nogen nu. Jeg ved jo af erfaring, at man kan jo få alle de her retro-spil her til Nintendo Switch. Men jeg kunne også godt forestille mig, synes du, at det har samme effekt, hvis du bruger en Nintendo Switch retro-spil på en nyere skærm? Nej, det skal være det originale hardware, det originale spil. Ellers er det ikke sjovt. Hvad siger du? Der bliver spurgt, om du vil lave en tutorial på et tidspunkt på, hvordan du laver dine videoer, når du sidder og optager. Nej, altså jeg laver behind the scenes en gang imellem for sådan at invitere folk ind til at se, hvordan jeg nogenlunde sætter tingene sammen. Men direkte at lave undervisningsvideoer eller tutorials, det har jeg ikke lyst til. Det er ikke lige der, min energi ligger. Desuden ligger der masser af den slags på nettet. Jeg behøver ikke at lave nogen. Og jeg bliver jo også klogere, når jeg står her, fordi der bliver spurgt, hvordan var det at være med i Zulu Djævleræs? Nej, det var faktisk ikke Zulu Djævleræs, det hed 5. Gear, som kører på Kanal 5. Det var nøjeren. Jeg ved ikke, hvor godt styr de havde på alting. Altså, jeg fik totalt smadret 2 biler den dag, og lavede et kæmpe flyvehop, hvor jeg smadrede ind i rækværket, ikke? Og altså, bilen gik i stykker, hele undervognen kvæg sammen. Og det gav et ordentligt smil i ryggen også, og vi havde ganske vist tandbeskytter på og alt muligt, men det virkede som om det var lidt farligt at være med. Der holdt også en ambulance klar, ikke? Så... Hvis du så fik tilbud om at være med i sådan noget igen, vil du så sige ja, eller er det bare fuldstændig nej tak, det var for vildt sidst? Ej, jeg tror, jeg har prøvet det den ene gang. Jeg vil hellere lave noget lidt mere fredeligt, hvor jeg ikke skal køre galt i bilen. Jeg tænker, vi har 2 spørgsmål tilbage, og jeg skal lige høre i forhold til fjernsyn. Nu kører der jo rigtig meget i forhold til sådan noget militær, der kører blandt andet. Nu har du jo selv militærfarver på dit merch. Kunne du tænke dig at være en del af sådan et lidt mere militærprogram, hvor du var ude en uge i et eller andet sted, og bare blev testet fysisk og psykisk? Nej. Nej, jeg trak faktisk, jeg skulle faktisk også ind i militæret, da man var 18 år og skulle trække nummer, men der sagde jeg, at jeg var militærnægter. Jeg skulle fandme ikke rende rundt på en militærbase og lave hårdt fysisk arbejde. Det er ikke mig. Og det sidste spørgsmål, vi kan nå til dig nu, det er, hvor gammel er din Tesla? Var det den? Blev købt. Det var i... Og det startede i januar 21, ikke? Var det meget af det, så 2,5 år nu. Fantastisk, og så har du bare fået kørt en masse gode ture. Ja. Niki, tusind tak, for du gad med. Giv lige om en kæmpe hånd. Vi begynder lige så langsomt at line et køsystem op, der går hele vejen ned af den her række her. Så Niki han bliver fuldt ned,